Mine damer og herrer, lige inden den her video begynder, vil jeg bare gerne lige hurtigt sige, at vi har endelig fået nyt merch. Det er korrekt, mine damer og herrer. Mojo FC t-shirten er nu endelig ude, og damn, den ser godt ud. Mine damer og herrer, trøjen koster omkring 150 kroner, og med fragt, så koster den altså omkring 200 kroner, så det er faktisk virkelig, virkelig billigt. Og hvis det ikke var nok, så er der simpelthen to varianter. Så der er altså to varianter, sort med hvid skrift og hvid med sort skrift. Så hvis det er noget, du kunne tænke dig, så gå ned i linket i beskrivelsen til Mojo FC Merch Shop. Og ja, lad os komme i gang med videoen. Hvad så sammen, du er velkommen til. Mit navn er Mojo, og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Og velkommen tilbage til FIFA 22. Men med dem her i dag, så er det altså blevet tid til, at jeg skal lave min allerførste reparer karriere mode i det nye FIFA 22. Og vi gør det med Leicester. Hvilket som der nok er mange, der synes er en lille bitte smule underligt, eftersom at jeg har snakket, at jeg gerne vil gøre det med Viborg eller Silkeborg eller sådan som det første. Men på grund af, at jeg kun har 10 timer, så tror jeg, at jeg tager det lidt safe og tager et hold, som allerede er et solidt Premier League hold. Så jeg valgte Leicester. Jeg ville rigtig gerne have taget et hold, som måske ligger i League 1 eller League 2. Men jeg synes, det var alt for risky, eftersom at jeg tror, jeg har estimeret til, at jeg har 6 timer eller sådan til at lave det her. Og jeg tror også, det er masser af tid til at kunne både reparere Viborg og Silkeborg. Det er lige for at gøre begge to inden tiden er ude. Men igen, jeg vil rigtig gerne have den her video done, og jeg vil rigtig gerne have den her klaret. Så jeg har gået meget safe og taget Leicester City. Så ja, jeg synes også, at Leicester City, det er et fint måde at starte ud på. Vi starter ikke ud med et alt for dårligt hold, som kommer til at tage flere timer at reparere. Vi tager bare Leicester, og så ser jeg, hvordan det klarer den. Skal jeg lige sige, jeg er en lille bitte smule spændt på at se, hvordan det kommer til at gå. Fordi at der er ikke rigtig de der samme hjemmeside, som jeg brugte sidste år i FIFA 21 til at finde spillere. De er ikke udkommet helt endnu, sådan som FIFA Talent School og Kom og Så FIFA. De tre hjemmesider, de er ikke helt opdateret til FIFA 22, fordi FIFA 22 er så nyt. Altså den her video, den optager den 23. september, som hvad hedder det, den her early access, der lige er udkommet. Og på det tidspunkt her, der er ikke, hvis jeg for eksempel går ind, jeg kan ikke søge på spillere og se deres ratings og deres potentiale og deres værdi. Så ja, der er mange af de spillere her, som jeg ikke rigtig ved, hvor gode er. Og det kan godt være, at jeg er nødt til at se deres FIFA 21 profil for at se om de er noget værd. Og jamen damer her, der kommer så FIFA 22 videoer højre og venstre, fordi altså det her spil er så nyt. Og jeg er så hype omkring det spil her. Så hvis du godt vil se mere FIFA 22 content i fremtiden, og du godt kan lide alle de FIFA 22 videoer, jeg laver lige nu, smid ind i video like, og hold ikke subscribe nu, hvis jeg kæmpe kæmpe stor pris, hvis du gør det. Fordi at vi rammer sig 3000 subs, og det vil være lækkert at gøre inden året er omme. Så ja, det var bare lige et hurtigt lille plug. Lad os komme i gang med videoen. Så på dem her, lad os da bare komme i gang med at reparere Leicester City. Hvis I ikke kender reglerne for sådan en reparere keyboard her, så kommer den her. Så på dem her, målet er simpelt. Alt vi skal er blot at vinde Champions League finalen. Men det skal selvfølgelig siges, der er et par regler. Så på dem her, den første regel er, at alle kampe skal simuleres på nær selvfølgelig Champions League finalen. Regel nummer 2 er egentlig ikke så meget en regel, det er bare lige noget, jeg skulle huske på, at transfers kan være så urealistiske som overhovedet muligt. Og med dem og herren, den aller sidste regel er, at vi kører loose negotiation strictness og ingen finansiel boost. Det er simpelthen regel med dem og herren, og vi starter ud med at kigge her på holdet. Jeg kan allerede se to spillere i Jamie Vardy og Kasper Schmeichel, som jeg nok skal skifte ud desværre inden for ikke så lang tid. Altså man kan sige, det er vildt nok at tænke på, at Schmeichel han er en af de bedste for Leicester, men altså ja, Schmeichel og Vardy er de to absolut bedste, men også de to ældste. Det er lidt der pis, men altså, ved du hvad, det er jorden. Vi har stadigvæk unge spillere som Soyuncu her, som er 25 år gammel. Han kunne sagtens komme til at blive vigtig for os i fremtiden. Vi har Tielemans her, som jeg nok heller ikke ligefrem kommer til at gå ind med. Vi har Madison. Der er faktisk en del unge spillere her, Ndidi her også, og Barnes. Jeg skal bare sige, at det her det kommer ikke så alt for lang tid. Det kommer nok stadigvæk til at tage et par sæsoner, måske 3 eller 4, hvis vi er uheldige, så kan vi komme op på 5. Men altså, jeg tror sådan noget, som vi skal bytte ud her til at starte med, det er måske sådan noget som Schmeichel og Vardy. Så der skal byttes et par ting ud, men altså, først så tænker jeg lige hurtigt at rotere rundt på holdet og se, hvad jeg kan lave. Patson Daka spiller for Leicester. Ham har jeg brugt før i Revere K-Modes, og jeg ved, at han er... jeg ved, at han har et vanvittigt potential i FIFA 21, så det har han nok også i FIFA 22. Damn, okay. Det er næsten lige før, jeg har lyst til bare at prøve. Jeg har en idé. Alright, så det her det er altså holdet, som det sidder lige nu. Og der er nok nogen, der lægger mærke til, at Jamie Vardy ikke længere er der. Og det er simpelthen fordi, at jeg har fyret Patson Daka op i angrebet. Fordi jeg ved, Patson Daka, jeg skal være det sige, jeg tror ikke, vi får brug for nye angreb på noget tidspunkt, hvis Daka han bliver hele tiden. Jeg skal hurtigt lige tænke en ting dog. Er Patson Daka lånt? Okay, han er ikke lånt. Han er heldigvis her for evigt. Så det er meget vigtigt, fordi hvis han var lånt, så ville det være meget vigtigt lige at få det ordnet inden. Men ja, som du nok kan se, jeg har valgt at putte Daka ind allerede nu, fordi at han har vanvittigt potentiale, og Jamie Vardy kan måske holde et par sæsoner mere. Så planen er, at jeg prøver at sælge Jamie Vardy og få nogle penge for ham, imens han stadigvæk har
en god værdi. Han kommer nok ikke til at blive solgt for mere end, måske, hvis vi er heldige, 30 millioner. Maximum, hvis vi er heldige, 35 millioner. Han er stadigvæk 86 spiller, han er stadigvæk god. Men han er 34 år gammel, så han kommer ikke til at blive solgt for alt for meget. Jeg prøver også at sælge, Johnny Evans her. Fordi han er 33 år gammel på, som reserve. Har man heller ikke helt meget brug for. Og så også, jeg tror måske, at han er Justin værre, og faktisk gør sådan her. Sådan så vi har lidt mere, bredde på, på forsvaret på bænken. Og så sælger jeg nok også Amati, fordi vi har, vi har faktisk ikke sindssygt mange centerbacks. Jeg tror, jeg lader Amati blive, fordi vi har ikke den bredeste, trup, når det gælder centerbacks. Men vi sælger i hvert fald, John Evans og Jamie Vardy til at starte med, fordi at, forhåbentlig kan det give nogle gode penge. Imens jeg forlænger kontrakterne med nogle af de her spillere her, så vil jeg gerne lige hurtigt forklare jer noget, fordi at som I måske har set i min tidligere video, så snakker jeg lidt om omkring, at ultimativ i FIFA 22, det er en åndssvagt sværhedsgrad. Jeg synes nærmest legendarisk er for svært nogle gange. Men som I nok ved, nogle af jer ved det måske, så plejer jeg som regel altid at reparere kæmmer og spille Champions League-finalen på ultimativ sværhedsgrad. Det kommer ikke til længere. Jeg kommer til at skrive det på legendarisk, fordi det er simpelthen, det er så svært at spille, FIFA på ultimativ. Altså i hvert fald det nye her. Så ja, bare lige hurtigt vide, at når vi kommer til FIFA, så spiller jeg på legendarisk. En ting, jeg faktisk har fundet ud af, det er, at når man er på træningsdagene her, ikke? Fordi vi kender godt det her, at man skal trykke på sin R3-knap, eller hvad det end er på Xbox. Man skal trykke på den knap for at skifte det her, og så går man hen til næste dag, så kan man trykke R3 igen. Hvis I lige går hen til næste simulator, så skal man her, når der kommer næste træningsdag, så skal du trykke A3 igen, og det skal man gøre hver anden dag hele tiden. Men de har faktisk lavet en ny feature i FIFA 22, som er virkelig, virkelig neat, og der kommer allerede bud på, hvis det tager lige om lidt. Men hvis vi kigger her, så kan vi altså trykke på R2, og så kan vi altså se, at vi kan slå træningsdage. Fordi her der kan man sige, at lige nu der stopper den, hver gang der kommer en træningsdag. Vi kan altså gøre sådan, at den bare skipper dem og fortsætter. Så der er stadigvæk, altså de træner stadigvæk de her dage her, men vi behøver ikke at stoppe hele tiden. Så hvis jeg nu trykker tilbage her, så kan jeg se, nu kan vi bare fortsætte, og den hopper bare direkte over de her træningsdage, hvilket som er så fedt. Det er så vigtigt, fordi at der er ikke nogen, der magter at skulle trykke R3 hver anden dag hele tiden. Og det vil gå med dem her. Johnny Evans smutter simpelthen til Leipzig. Jeg skal være det at sige, jeg er faktisk lidt overrasket, at vi kunne få så meget for ham. Jeg tror ikke, han ville være 10 millioner værd. Der er alligevel lidt prestige over 80 rated, kan jeg se. Men altså ja, en ting, jeg synes, der er vildt, det er, at jeg tænker på, at han er 80 rated. Hvordan er han 80 rated, men Ansu Fati er 78 rated? Og Mason Greenwood er vist også 79 eller sådan noget. Så altså, hvordan er Mason Greenwood værre end Johnny Evans? Og mine damer og herrer, så er Jamie Vardy solgt. Han smutter simpelthen til Inter for 32,5 millioner. Inter kom og sagde, hey, vil I have Alexis Sanchez? Og så får vi Jamie Vardy. Jeg sagde, hey, det vil jeg egentlig ikke, men I må få 32, eller I kan betale 32,5 millioner, så få ham, uden at vi skal have Alexis Sanchez. Der er jo ikke her. Han smutter for 32,5 millioner, hvilket som er lidt mindre end hans værdi. Jeg tænkte egentlig bare, hvis Sevilla de bød 31 millioner, så tænker jeg, lad os prøve at fylde op på 32,5. Men det er fint nok, altså han er mere værd, end jeg egentlig havde troet. Så vi får 32 millioner ind for ham, samtidig med at vi får 10,9 for Johnny Evans. Så vi har fået 40 millioner ind for to spillere, som egentlig princippet set er reserver. Men der var her, jeg er ked af det, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at sælge Smikkel, fordi vi er så tæt på, jeg tror, er vi tæt på 100 millioner eller sådan noget. Jeg tror, vi er deromkring. Og jeg kunne virkelig godt bruge en ny målmand. Det er det eneste, jeg har brug for lige nu faktisk, fordi vi ved altså godt, at Patrick Dacker, han bytter ind i stedet for Jamie Vardy. Så vil sige, vi har omkring, jeg tror, 80-90 millioner til at bare købe en ny målmand. Og målmanden, de plejer altid at være lidt billigere end alle andre spillere, så vi kunne faktisk få en sindssyg målmand. Jeg tror ikke, jeg kommer til at splaste cash, fordi så vigtig er en god målmand heller ikke. Og jeg kunne godt tænke mig at spare penge, men altså, Smikkel smutter til Inter for 11,2. Så Smikkel og Jamie Vardy, de joiner hinanden, hvilket som er, ja, det er meget sødt. Jeg kan allerede gøre sådan her, fordi han er egentlig meget bedre. Jeg ved ikke, om jeg har brug for det sted at skifte Justin ud, fordi han er 23 år gammel. Men altså, vi skal have en ny målmand, og kunne også godt tænke mig en ny højre vinge faktisk, fordi at der har vi ikke rigtig nogen. Så en ny målmand og en højre vinge, jeg tænker, det er første prioriteten. Alright, men det var her, der er styr på målmandssituationen. Dean Henderson kommer ind for, det er ret vildt, hans værdi er 27 millioner. Men vi skulle have 58, eller de skulle have 58 for ham United, hvilket som er fuldstændig sindssygt. Men altså, ja, vi får ham ind, og det er kun halvdelen af specielt. Vi har stadigvæk sådan 60 millioner sådan noget, til at købe en ny højre midt, stats højre vinge. Men Dean Henderson er vores nye målmand, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg skal være lidt sige, han er en, jeg kan godt se det her move ske i virkeligheden med at have skiftet til Leicester. Fordi han får ikke noget spilletid i United, og Leicester er en lidt mindre klub end United. Som stadigvæk har store ambitioner. Og med Kasper Schmeichel, altså det kan godt være, at Kasper Schmeichel nok bliver en sæson eller to mere.
Fordi at så længe jeg tror han spiller fodbold, så er det godt, at han er første målmand i Leicester. Men Dean Henderson, han kunne altså godt overtage den position i starten. Jeg ved ikke hvorfor, men Dean Henderson, jeg synes han passer godt til Leicester. Han er i hvert fald målmand her i, og han bliver vigtig aktiv for os. Så det vil gå med dem her. Målmandspositionen er Don. Han er kun 80 rated, ikke, så vil sige, at vi går 5 ned. Men altså, han er så samtidig 10 år yngre og har meget bedre potentiale, så ja, jeg er tilfreds. Og med dem her, højre vingpositionen er officielt klaret. Hakim Ziyech kommer ind for 61,5 millioner. Han er 84 rated, så jeg synes, at han passer meget fint. Der er nok nogen, der tænker, hvorfor køber du en 28-årig og ikke en anden 22-årig? Men altså, vi skal tænke på, Leicester er et hold, som allerede er god nok til at i hvert fald kvalificere sig til Champions League. De var rigtig tæt på sidste sæson jo. Og jeg tror med det hold vi har nu, så burde det godt kunne lade sig gøre. Så jeg skal bare lige sige, jeg tror med Dean Henderson og Sears, det er to spillere som jeg egentlig godt kunne se i virkeligheden skifte til Leicester. Jeg kan også godt se Sears skifte til Leicester, fordi at det er den situation jeg står i Chelsea lige nu. Kunne det godt være at han måske har brug for en ny klub, som for eksempel Leicester. Og det er jo godt med at have vinduet er slut, og vi får altså brugt 119 millioner, hvor vi kun får 64 millioner ind. Altså jeg siger det bare godt, det vil være en, det vil ikke være overdrivelse at sige, at vi er lidt broke. Vi har kun 16 millioner, så der kommer ikke til at blive købt mere lige forløbet. Det er heller ikke sikkert, at der kommer til at ske noget i januar måned. Men vi får altså, jeg skal ærligt sige, at jeg er rigtig, rigtig tilfreds med holdet. Allerede nu så er hende, så der kan gå en op, hvilket som er positivt. Ja, altså det gør, at vi er kommet af med de to bedste spillere. Men vi er samtidig også kommet af med, sjovt nok, de to ældste spillere i Sparkle og Vardy. Og heldigvis havde vi ikke brug for at bytte Vardy ud, fordi vi havde allerede Patson Daka i forsøget i angrebet. Så vi har fået brugt alle vores penge på Hakim Ziyech og Dean Henderson. Så overordnet set, så er vores hold måske gået en lille bitte smule ned i rating. Men altså, så snart vi kommer ind til januar måned, så er vi allerede blevet bedre på grund af resten af holdet, de også går op samtidig. Alt i alt, jeg skal bare lige sige, jeg tror ikke, det er et hold, der måske får top 4. Men altså, top 6, det er i hvert fald muligt. Og jeg tror også, at det er lige før, at vi går snart at sige det målet. Men vi skal til januar måned nu. Okay, så januar måned er over på dem her. Og jeg synes, det ser ekstremt underligt ud, hvordan vi har haft, altså hvordan vi har klaret det. Fordi vores hold er måske gået en lille smule ned i rating. Men altså, jeg tror faktisk, vi ligger helt helvedes til. Vi ligger på en 10. hvilket som ikke er helt vildt godt. Jeg havde selvfølgelig håbet på, at vi kunne ligge top 6. Der er stadigvæk mulighed for at komme derop af, men altså, vi ligger lidt tæt på niveau med Norwich, hvilket som er ikke ligefrem, hvad jeg håbede på. Det skal være lidt at sige. Vi tabte den der til Brighton tidligere, og Brighton har kun, altså, de har vundet 2 kampe ud af deres 20, og den ene af dem mod os. Det er ikke skide godt. Alright, det her. Vi kommer til slutningen af januar måned, og vi har mistet Danny Ward somehow. Det er nok på grund af, at han er utilfreds, så hans, jeg tror, han var på slutningen af sin kontrakt eller sådan noget, så han er sikkert smuttet på det. Hvilket som egentlig ikke betyder store, andet end vi nok kan udskifte målmand, hvis Dean Henderson han bliver skadet. Hvilket som man nok ikke gør, men i værste tilfælde, hvis han glår, så ville det være godt med at udskifte målmand. Så det er sikkert noget, vi skal have, men altså ikke det helt store. Men Madison, please be klar snart, fordi at, jeg kunne virkelig godt tænke mig snart at bruge dig, fordi Lukman han står åbenbart ude af positionen nu. Hvilket som ikke rigtig giver nogen mening, eftersom han ikke gjorde det, vi satte ham ind, men det er i orden. Men vores hold ser godt ud. Vi har nu officielt et fuld 80-rated hold, og ja, det er skide godt. Alt kører på skinner. Så lad os bare håbe på, at når vi kommer ind til slutningen af sæsonen, så ligger vi solidt. Vi ligger lige nu på en 8. plads, så vi er gået lidt længere opad. Men der er 7 penge op til Spurs, så det er lidt en vej, der skal kravles. Men altså, lad os komme ind til slutningen af sæsonen, og lad os håbe på det bedste. Jeg mener også, at vi har Europa League. Det har vi ikke. Okay, super. Okay, så vi har Europa League. De viste om det ikke lige før. Og nu har vi så ikke Europa League længere. Vi lige tabt finalen til West Ham. God damn. Alright, dem her. Vi er kommet til slutningen af sæsonen. Og som I så endte vi med at tabe 5-1 sammenlagt til West Ham, hvilket som var en lille smule bizarrt. Men det er i orden, fordi at vi har ikke brug for Europa League lige. Vi har kun brug for Champions League. Men vi fik en 6. plads, hvilket som, wow, vi fik en 6. plads. Nej, så vi som har ind med rent faktisk at få de 7 point vi har brug for. Og altså Spurs de så rykker længere frem. Jeg tror Arsenal de rykker ned på en 8. Men altså der, vi får Europa League næste sæson, hvilket som er skide godt. Lidt bange for vi måske bliver fyret for måske ikke at få Champions League, fordi at det ligner rigtig rigtig meget at ja, vi altså god damn. Alright, ny sæson over os med damer her, og det her det er holdet. Jeg skal være ærlig at sige, det hold her, det, altså havde det i virkeligheden, så kunne det måske godt have kæmpet med om Premier League. Jeg tror, vi har en chance om, jeg ved ikke, om vi har en chance at vinde Premier League, men altså top 4, det er 1000% sikkert, hvad hedder det, hovedmålet. Og jeg tænker noget af det, vi skal bytte ud, det bliver nok sådan en som Soyuncu, fordi han er 26 år gammel, og han er 82 rated, så vi kunne nok godt bruge en ny der. Jeg tænker ikke sådan en som Justin og Fofana, den bytter ud, fordi de begge to er gået 5 og 6 op i rating for sæsonen, hvilket som er rigtig lækkert. Så jeg tænker ikke, at de skal byttes ud. Men så Jonas, jeg kunne nok godt tænke mig at bytte ham ud, og måske endda også sælge ham. Fordi vi har, hvis vi kigger på lønbudgettet, så har vi altså 77 millioner plus, hvad hedder det, det er 30 budgettet. Lønbudgettet er 500.000, så vi kan godt skulle have ned.
Og så muligvis lige for 100 millioner ind. Jeg tror, vi går lidt længere under, men altså, vi har 95 millioner til at købe i central back, så jeg tænker ikke længere, at jeg skal købe noget, der er unge. Bare en, der er vanvittig god. Så lad mig lige finde en hurtigt. Og der vi går med dem her. Joe Gomez er simpelthen den center back, jeg har valgt at købe ind. Han er 58 millioner værd, men vi kunne få ham for 70 millioner. Så han er altså vores nye central back, som kommer til at stå ind i stedet for Soyuncu. Det er ikke meget, vi opgraderer med, fordi han er kun 2 ranks bedre. Men ved du hvad, han er 1 år yngre, og han er... Ja, han er 1 år yngre, han er... 4-fish rated, så det giver kun mening at putte ham ind. Og det vi går med dem her, det er simpelthen alt, der sker i vinduet. Jeg mener faktisk også, at Kelechi Iheanacho, ja, han er smuttet på, hvad hedder det, lånophold til, hvad hedder det, Chelsea. Så han er lige væk i den her sæson, hvilket som jeg synes var, det gav meget god mening, fordi at hvis han kan blive sådan noget, så altså, han får nok mere spilletid stort set, hvad hedder det, i Chelsea, end han gør i Leicester. Men ja, yeah, there we go, det var vinduet. Vi køber Gomez som den eneste. Jeg kunne jo egentlig godt prøve at købe nogle andre spillere, sælge et par for at købe nogle, der måske er lidt bedre end det, der har i forvejen, i stedet for Fofana eller Justin. Men jeg synes ikke rigtig, det gav nogen mening, så jeg tror bare, vi beholder det hold her for nu. Om jeg kommer til at købe flere spillere i den her Rivera Camo, det ved jeg ikke. Men altså en ting er sikkert, nu giver de her spillere udviklingsplan, og så skal vi hen til januar og se, hvordan vi klarer den. Alright, vi er her, vi er tilbage. Det er 2 dage senere faktisk, at jeg optager det her, og nu er vi her simpelthen, vi er tilbage. Og lad os se, hvordan vi har klaret den her i januar måned. Vi ligger på en anden plads. Vi ligger faktisk på det samt anden plads med Aston Villa, hvilket som er meget overraskende. Jeg er selvfølgelig glad for det, men altså... Jeg troede ikke, vi ville ligge i... Altså, jeg var bare glad ind i top 6 måske. Altså, man kan sige top 4, ja. Vi har selvfølgelig holdet til det, men altså... Vi kan måske kæmpe med Premier League, fordi vores hold bliver kun bedre, kan man sige. Så sindssygt. Spurs ligger på en 12. hvilket som er overraskende. Men altså... damn. En anden plads, det tager jeg gerne hver dag. Henderson er gået fra 85 til 88, hvilket som er lidt vildt. Han har været her i hvad, 2 sæsoner. Jeg kan ikke huske, om vi købte ham i januar eller sommeren i første sæson. Men han er så gået fra, hvad er det, 81 til 88 på de 2 sæsoner, vi har haft ham. Så han er virkelig givet på det. Og det samme med Joe Gomez, vi købte i den her sæson. Han er gået fra 84 til 86, hvilket som er kæmpe stort. En ting, jeg har lagt mærke til på her, det er faktisk meget, hvad hedder det, stabilt. Der er ikke nogen, der stikker sådan ud. Altså, der må selvfølgelig godt være en, der er 94 rated. Men der er ikke nogen, der sådan er for dårlige til klubben. Der er ingen tvivl om, at Madison her, han måske godt kunne være en, jeg skulle tænke på at skifte ud. Justin synes jeg måske... Altså, jeg kunne også godt skifte Justin ud. Problemet er bare, at Justin, han går mere op i rating, end hvad hedder det, Madison gør. Han går hurtigere op i rating. Fordi Justin, han var værre end Madison til at starte med. Så jeg synes, Justin, vi giver ham i hvert fald noget tid endnu. Men Madison kunne måske godt være, at jeg skulle bytte ud. Daniele Martins smutter simpelthen til Fiorentina. Han er jo tidlig FCK-spiller, så ja, han smutter for 11 millioner. Vi har ikke brug for ham, så ja, vi får bare lige 11 millioner ind, som måske kunne blive vigtigt for os senere hen. Og Hamza Choudhury smutter til Watford for 7,5 millioner. Og det bringer vores totale, jeg tror, det bringer vores budget op på 28 millioner, plus vi har 186.000 i lønbudget. Og jeg tænker egentlig bare, det er stille og roligt. Det er reservespil, vi smider ud, så det gør det helt store. Vi skal bruge pengene, så ja, yeah, there we go. Vinduet slutter, mine damer her, og det er det eneste, der sker i vinduet, det er, at vi får Amarty og Choudhury ud. Det giver vores, som sagt, vores budget går op, holder sig sådan her ud, og forhåbentlig, så kan det gå mere. Jeg kan se, at Justin, han lige har gået 85 rating, som jeg sagde. Selvom at han måske er samme rating omkring som med Madison, så går han altså bare stadigvæk op, hvor Madison han begynder så stille. Så jeg tror, vi skal have en ny, hvad hedder det, central offensiv i stedet for Madison. Jeg giver ham resten af sæsonen nu her, men det er godt, at vi skal bytte ham ud til den sidste sæson, så ja. Nej, men vi kommer til slutningen af sæsonen, og lad os se, om vi er kommet i Champions League. Jeg skal bare sige, det kunne godt se lidt interessant ud, fordi at vi havde en del kampe, hvor vi måske smed et par point væk, som måske kan ende med at gøre, at vi ikke kommer i Champions League. Men lad os se, hvor vi slutter. Vi får en 4. plads. Damn! Der er 4 point ned til Arsenal, hvilket som vil sige, at det sidste kamp, det kunne vi godt have tabt, uden at det ville gøre noget som helst. Men altså, vi glæder det med dem her. Vi får Champions League til næste sæson sammen med United City og Liverpool. Det er altså nogle ret hæftige hold at få for Premier League, eller Champions League med United City og Liverpool. Men altså, ja, vi slutter på en 4, og jeg er godt tilfreds. Spurs slutter på en 11, by the way. Der er bare altid et eller andet, altså... damn. Men med dem her, jeg har nogle andre nyheder, fordi som I måske ved, så var vi med i Europa League, og det er meget sjældent, at jeg plejer at vinde Europa League med reparerholdet, men vi vandt Europa League den her gang mod Lille. Det er jo godt med dem her. Det der, det er selvfølgelig mega fedt, at vi har vundet et trofæ. Det er selvfølgelig lillebroren til Champions League, så det her, det er en det her, det er tegnet på, hvad der kommer i fremtiden.
Nej, så jeg lige skrevet kontrakter med spillerne. Det gør, at vi har nede på 131 millioner, så der bliver brugt en del penge på det der. Men vi skal stadig sælge Madison og Justin, og så får vi højst sandsynligt de penge tilbage igen. Plus mere. Altså, jeg regner med, at vi har 200 millioner til at købe en ny Vesterbak og en offensiv midt, så det her det bliver stort. Og der har vi det, mine damer og herrer. Både Wesley Fofana og James Madison smutter simpelthen til forskellige klubber. Vi har Fofana, der skifter til United for 69 millioner, og Madison skifter til Roma for 76 millioner. Så bare I spiller der alene, så har vi altså fået 100 millioner ind. Så vores budget lige nu ser sådan her. Vi har... Hold da kæft, vi har 300 millioner. Oh shit, okay. Jeg siger det bare godt. Chancen for, at vi vinder Champions League i år, den er rigtig, rigtig stor. Mine damer og herrer, Bruno Fernandes er den første spiller, vi køber ud af de to, vi mangler. Han er vores nyhedstrælle om simpelthen. Han er 89 spiller, og vi fik ham for 144 millioner. Han får 300.000 om ugen. Og det tager kun halvdelen væk, eller sådan noget. Lidt under, jeg tror faktisk, det tager lidt under halvdelen af projektet væk. Så vi har stadig masser af penge til at købe en venstre bak. Men Bruno Fernandes er vores nye centrale løsemidler. Jeg skal være ærlig sige, at vi har haft en del business, kørende med United. Vi solgte lige for Farner til United. Vi har købt Henderson og Bruno Fernandes. Så jeg kan vide, om man skulle købe Lou Shaw. Vi skal i hvert fald have en ny venstre bak, så lad os se, om vi kan finde en. Vi har... vi har masser af penge til det, så det burde ikke være et problem. Mine damer og herrer, Andrew Robertson er vores nye venstreback. Jeg overvejede at tage Luke Shaw, bare fordi det kunne være sjovt at blive ved med til United-spillere. Men Andrew Robertson, han var safe, fordi han er 88 rated, så han er lidt bedre. Men altså, jeg siger det bare godt. Vi har lidt med bare at snuppe spillere for vores konkurrenter. Som vi har taget, Bruno Fernandes og Dean Henderson fra United, Hakim Ziyech fra Chelsea, og nu Andrew Robertson fra Liverpool. Så vi er lidt udskilsfulde. Vi tager bare alle de gode spillere fra vores største rivaler. Og samlet hold med det. Men det er jo gode damer her. Bruno Fernandes som vores offensive midt, og Andrew Robertson som vores venstre back. Lad os hoppe ind. Der har vi simpelthen damer her. Det her, det ser virkelig, virkelig ikke dumt ud. Jeg glemte helt at sige, jeg har fuldstændig glemt, at vi købte Joe Gomez også. Så det er faktisk to, forspillere, vi købte fra Liverpool. Så to Liverpool-spillere, to United-spillere. Det er næsten, at vi laver en blanding af Liverpool og United-hold. Og så lige Hakim Ziyech derinde også. Så altså, det her, det er jo kæmpestort. Vores hold, ikke? Altså, Vestergaard har... Hvordan har vi mistet? Hvem har vi mistet? Hvordan fanden er han kommet til Chelsea? Har vi solgt... Vi har sgu ikke selv... Har vi virkelig solgt James Justin til Chelsea? What? Ah, okay. Det her, det er med dem her. Vi havde en frikøbsklausul på Justin. Jeg havde slet ikke lagt mærke til, at vi havde den på ham. 32,5. Oh my god. Han er så meget mere værd end det der. God damn. Jeg tror bare, det er sket, imens jeg ventede på, at vi fik svar på Madison og for Farna. Så er hans frikøbsklausul blevet købt. God damn it. Og der vi går med dem her, vinduet slutter. Fernandes og Robertson ind, og Justin for Farna og Madison ud. Jeg skal være lidt sige, selvom at vi mistede Justin, så tror jeg stadigvæk, at det har stadigvæk været et positivt vindue, og vores hold er overordnet set blevet bedre. Men vi er gået 2-0 rating, i stedet for vi Soyuncu. Men altså, Soyuncu er 27 gammel, så han er ikke lige fremst en, som vi kommer til at... han kommer ikke til at gå ned lige forløbig. Han kunne måske endda gå op, hvis vi er heldige. Men der er ingen tvivl om, at hvis vi ikke kommer til at vinde Champions League i år, så skal jeg selvfølgelig have en ny central back, og så kommer Champions League trofæet 100p næste år. Så fire sæsoner max. Alt det, der tror jeg, vil være skuffet. Men altså, vores hold er sindssygt godt. Der går ikke længe før, jeg tror, at sådan noget, som måske Bruno Fernandes og Dean Henderson lige kan gå op i 90 rating. Men altså, ja, jeg er godt tilfreds med holdet, og hvis vi kunne vinde med Lyngby, hvor vi havde flere spillere, der ikke engang var i 80 rating, så burde vi også godt kunne vinde med Leicester. Alright, vi er ankommet til jer nu, med damer og herrer, og lad os starte med at se, hvordan vi ligger i Premier League. Jeg tror, vi ligger på førstepladsen, fordi vi har slået hold som City og Liverpool og sådan nogen. Så jeg tror, vi ligger nummer 1, og det kan vi selvfølgelig ikke se, fordi vi har EFL Cup. God damn. Premier League, med damer og herrer, vi ligger på førstepladsen med 3 point foran United. Så godt at se, at vi ligger der. Det kunne være mega fedt, hvis vi vandt Premier League samtidig med Champions League. Fordi så har vi både vundet Premier League, Europa League og Champions League. Og det tror jeg ikke, vi har gjort før, André Bergkamp. Spurs, jeg siger det bare godt, de skal virkelig til at tage sig sammen, fordi de sluttede 11. sidste år, og nu ligger de altså på det 13. De ligger endda bag Norwich. Hold da op, der er nogle ting, der er galt over i Tottenham. Men altså, vi ligger nummer 1, og lad os se, hvem det er, vi skal møde i Champions League. Hvad hedder det? 8. finalen, fordi vi gik selvfølgelig ud af gruppen. Vi skal møde PSG, okay, så vi starter ud med at møde et rigtig, rigtig stort hold. Og der er ingen tvivl, at hvis vi kan slå PSG ud, så burde der være stor chance for, at vi også godt kan vinde det hele. Så ja, hurtigt til jer, der gerne vil se, hvordan gruppen den ender, så kan jeg altså fortælle jer, at vi vandt gruppen. Vi vandt 4, uafgjort 2, så FCK de fik den sidste plads, så ja, det er jeg ked af. Malmø vandt deres gruppe dagen, og hold da op, Leipzig går ud til Malmø. Mine røde til Sevilla, der er faktisk nogle upsets her. Napoli røg ud til Benfica og Moskva. Damn, de fik kun 1 point. Hold da op, det går nok crazy. Og Wolfsburg til Prag. Damn. Det kunne faktisk godt gå hen og blive en interessant Champions League, det her. Hvem ved, vi skal møde i finalen, hvis vi går til finalen selvfølgelig.
kigger på vores trup her, og jeg kan se, at der er flere, der er gået op i 90 rating. Ndidi er vores højst rated spiller, han er 91 rating. Og så har vi Joe Gomez, som er gået 2 op, han er gået op i 90. Og selvfølgelig Dean Henderson. Fernandes er stået stille, men det giver også en god mening, når han er 29 år gammel. Men altså, vores hold, det er vanvittigt. Der er ingen tvivl om, at Jonsson, han skal ud, hvis at, vi kommer til ikke at vinde Champions League i år. Men altså, ja, jeg tror, vi kommer i hvert fald i finalen, og så må vi se, om jeg kan finde ud af det. Jeg synes, FIFA 22 er lidt sværere end FIFA 21. Så finalen kommer måske til at blive lidt mere hektisk. Nej, vi kommer til sidste dag. Jeg gider ikke til at gå ned til den sidste team, fordi at, vi har ikke penge til at købe nogle nye. Vi har fået et bud på en spiller i Somade. Så vi går bare hen til det første Champions League kamp og håber på det bedste. Jeg kan se, at Sjønsvand lige har gået op. Jeg tror, han har hørt det. Jeg snakker, at han ikke gjorde det godt nok. Så glad for, at han er gået op i 84. Men altså, ja, lad os komme ind til vores første kamp mod PSG. Og lad os krydse fingre for, at vi kan gå hele vejen. Og right there, here we go. Vores første Champions League kamp i hele FIFA. Hvad hedder det spillet? Og lad os se, hvordan deres hold sidder. De har Messi stadigvæk. Okay, vildt nok, at de har Messi og Neymar. De har ikke Mbappe. Så det er egentlig meget realistisk, det her. Og så alligevel ikke, for de har Declan Rice på midten. Men altså, det er et godt hold, uden tvivl. Vores hold er så også godt, så vi burde nok stadig godt have en chance. Vi husker, at vi har kamp med dem her. Og vi spiller 1-0. Vi vinder på udebanen. Bruno Fernandes gør det. Jeg er rigtig glad for at købe Fernandes. Ej, en god start, damer og herrer, og det ser ud til, at vi har problemer. Hvem er det, der er... Please ikke sige det på første led. Jeg kan se, at vores højre midt, der er vi fået, at vi har fået Kastanje i stedet for. Please sige det på grund af rødt kort, og ikke en skade. Goddammit. Okay, jeg håber ikke, at det her, det gør det helt store. Jeg tror måske, jeg ændrer på opstillingen, sådan så at vi skal... Kan vi gøre sådan her? No, det ser ud til, at vi skal nok spille nogen eller sådan her. Ja, det er lidt der pis, men forhåbentlig så vi krydser fingre for, at det ikke er alt for slemt. Men altså, det er noget pis, at vi ikke har Seatien. Vi husker spiller kampen mod hvad? Håber ikke det, at det kommer til at bide i røven. Vi spiller 2-2, og vi går videre sammen med 3-2. Mbappe kommer ind i den kamp her, så altså, han spiller stadigvæk for PSG. Og Grealish spiller også for PSG somehow. Så ja, okay, Grealish og Declan Rice for PSG. Måske en lille bitte smule halv urealistisk. Nej, men jamen, vi har Liverpool i kvartfinalen. Alright. Alright, første kamp her imod Liverpool, mine damer her, og jeg kan se, at Hakim siger til tilbage, men det ser ud til, at, oh my god, fucking, er du seriøs? Lige så vi får Sears tilbage, så er Tielemans, skadet. Heldigvis så har vi Sumata her, som kan stå der i stedet for, men altså, come on, altså, det kan ikke blive ved, hvorfor kan hele holdet ikke, altså, vi skal bare have et fuldt hold, og så kunne vi nemt slå Liverpool, men nej, det skal ikke være så nemt. Jeg håber ikke, det gør det hele store. Vi hurtigt kamp i dem her. Og vi kunne måske stadig vinde over dem. Vi vinder 1-0. Jeg siger det bare, at gør de her kampe her. Vi vinder dem. Vi vinder dem ikke stort, men vi vinder dem. Og det er det vigtigste. Alright, her vi går med dem her. Returkampen. Første blev 1-0. Og lad os se, om næste den kan blive til en sejr her. Vi ja, lad os krydse fingre for, at vi går videre til semifinalen. Mine damer og herrer, vi vinder 2-1. Og sammenlagt 3-1. Bruno Fernandes scorer 2 mål. Jeg siger det bare, gør. Bruno Fernandes, han er vanvittig. Han har scoret mega mange mål for os, og jeg sætter stor pris på det. Hold da op, vi skal møde Sevilla i, semifinalen. Så det der, jeg sagde tidligere med, det kan faktisk godt være, at det er nogle overraskende hold, vi kommer til at møde i nøgkampene. Det gav pot Sevilla i semifinalen. Altså, jeg vil umiddelbart tro, at det går hen og bliver en nem vej til finalen, fordi Sevilla burde vi nemt kunne slå. Men altså, det kan også godt være, at Sevilla de er bare gode. Altså, sidste år, der var bare Leverkusen OP i Champions League. Det kan være, at Sevilla de er OP i år. De har jo trods alt Thomas Delaney. Alright, her vi går med dem her. Kampen imod Sevilla. Det irriterer, at de putter, ham her, Davesbury Hall ind. Når vi har Sumata, som kan spille på den position der. Men det er i orden. Vi husker, at kampen i dem her. Hvis vi kan vinde over Liverpool, skulle vi meget gerne vinde over, Sevilla. Jeg kan se, de har Delaney på centralt defensiv midten, og de har Augustinsen. Okay, det er faktisk et hold, så vi burde kunne slå det her ret nemt. Og vi vinder 3 ved dem her. Jeg tror, det er sikkert nu, at vi skal i Champions League-finalen på vores tredje sæson. Jeg skal altså sige, at vinde den her video, at gennemføre det her på tre sæsoner med Leicester, det vil jeg tage hver dag. Fordi det er, jeg synes alligevel, det er ret flot. Vi kan komme med dem her returopgøret. Det er den sidste semifinal. Vi hurtigslærer den, vandt den første 3-1. Og det er officielt 4-1. Slår med 7-2 sammenlagt. Og der er vi går med dem her. Vi er i Champions League-finalen. Hold da op, det er stort det her. Det er så fedt, at vi er gået i finalen med skader. Altså, vi har ikke engang haft brug for vores første hold for at gå hele vejen. Men vi gjorde det. Jeg kan se, at Tielemans, han er ved at være nogenlunde tilbage. Han har det her plaster her, så han er 100% klar til, Champions League-finalen, hvilket så er stort. Men altså, nu har vi lige vores sidste mål, og det er, at vi kan vinde Premier League. Vi er 10 point for... Jeg tror, det er faktisk næsten 100%, fordi at vi med 12 point, det er det, United kan få. Så vi skal bare vinde én kamp mere, og så er det sikret. Og hvis vi så også kan vinde FA-Cuppen. Lad os se. Og der vil vi gå med, at vi vinder simpelthen over Brentford, så det er officielt, at vi har vundet Premier League nu. Og vi taber til Tottenham, så en treble kan ikke være, det bliver desværre ikke muligt. Men, mine damer, vi skal møde City i finalen.
Det er ikke tit, jeg møder City i finalen i en repareret kamera, faktisk. Men lad os lige hurtigt kigge på det her med dem her. Premier League-titlen, den er gået til Leicester City, og ja, det er første gang i, hvad, 8-9 år eller sådan noget, det sker, fordi de gjorde det i 15, og du gør det også i 2024? Ja, vi rykker et FIFA længere frem, så nu er det selvfølgelig 3 sæsoner, så bringer det ind i 2024, men altså, vi vinder Premier League, og var det FA Cup-finalen, vi tabte til Tottenham? Det var det desværre. Damn! Ej, hvor er det irriterende. Hvis vi havde vundet FA Cup'en, Premier League og Champions League, så havde vi lavet en vaskeægte der triple, men det skulle desværre ikke blive til det der gang. Men mine damer og herrer, nok om det. Vi har en kamp her mod City, som selvfølgelig bliver den sidste. Har vi fået en ny skade, eller er det vi... Ja, okay, der er... Iheanacho er kommet ind som venstrevingen. Hvor er Barnes? Okay, Barnes har et rødt kort, så det er derfor, vi mister ham. Det er faktisk en lille bitte smule irriterende, fordi vi har ikke nogen, der kan stå på hans placering. Måske vi kan lave en... Jeg tror, vi er nødt til at lave på opstillingen her. Alright, så der var faktisk en opstilling, der passede ret okay. Det er ikke det bedste, men altså, vi kører en 4-1-2-1-2. Så forsvaret og målmanden bliver selvfølgelig det samme, men Ndidi bliver centralt defensiv midt. Og så har vi Sears og Tillemans, så som de to centrale midt. Vi har en offensiv i Fernandes, og både Daka og, hvad hedder det, Kelly Tianacho, de kommer ind som angriber. Så vi har både fået lidt ekstra angriber op, men vi står også lidt mere, hvad hedder det, defensivt. Vi er ikke særlig gode til, når det gælder det. Altså, vi skal nok bruge midten af banen til at komme igennem, fordi vi har ikke nogen ud til at spille på de brede positioner. Så det kan godt være, at det kommer til et problem med indlæg og sådan noget, men altså, så vi bare prøve at sætte på kontraangreb igennem midten af banen. Jeg håber, det virker. Men her vi går, med damer og herrer. Lad os komme i gang med kampen. Lad os lige hurtigt se på deres hold, hvem de har. Det ligner, at de har købt, Ciro Immobile ind, og de har Kessie. De har også Kunde som højreback, så der er et par nye spillere for dem, men ellers er det meget det samme hold. Og vi har også kun 3 sæsoner inde, så deres hold, det ligner selvfølgelig meget det samme, og det samme gør vores. Jeg tror dog lige for en sikkerheds skyld, så ændrer jeg deres spillerdragte, fordi at, okay, de er begge to lys. Hvem end der har lavet trøjen for City, er åbenbart hul i hovedet. Inden vi lige går gammel kamp, mine damer og herrer, så synes jeg, at vi skal kigge på vores hold. Vi har Henderson i målet, 90 rating, hvilket er fuldstændig sindssygt, hvor han er gået op på de 3 sæsoner, vi har haft ham. Robertson på vensterbakken, centerback, parret, det står med Soyuncu og Gomez som 90 rating. Hvilket er vanvittigt. Pereira, som er vores anfører for den kamp her, han er højre bak, 88 rating. Hvis vi går ind i midten, så har vi Ndidi, Tielemans, Fernandes og Hakim Ziyech. Og i angrebet, der har vi Patrick Daka og Kaleti Iheanacho, som kommer ind i stedet for Barnes, som skulle være venstrevingen. Men det her, det er holdet, vi spiller med, og det bliver simpelthen på London Stadium. Jeg siger det bare ikke godt. Jeg var lidt træt af, altså, man bliver træt af at se de samme stadion hele tiden i FIFA 20. Så jeg glæder mig til, at Champions League-finalen, de kommer til at spille på London Stadium. Vi skal spille på West Ham Uniteds hjemmebane i den her kamp, så 2 engelske hold på et engelsk stadion. Det er, okay, det er stort. Vi går med dem her. Kampen, Champions League-finalen mod City, Leicester mod City på et engelsk stadion, altså det bliver bare all out England, men altså, jeg skal bare sige, jeg er en lille bitte smule nervøs for den kamp her, fordi at jeg har spillet én kamp i hele FIFA 22, og det var min video, lavet i forgårs, hvor jeg spillede mod Leicester på ultimativ, og den kamp, den tabte jeg 3-1, hvor jeg havde et meget bedre hold end dem selvfølgelig, og det var på ultimativ. Nu prøver vi legendarisk, og så håber jeg, det bliver lidt nemmere, men altså... Jeg skal være lidt sige, jeg har set videoer på YouTube og sådan med folk, der spiller, og de synes, det er meget svært at spille mod modstanderne, fordi de laver nogle sindssyge mål, og målmændene, de er åndssvage. Så jeg skal være lidt sige, det ser ud til, at det her godt kan gå til at blive sværere, men nu ser vi. Hold da op. Okay, jeg skal være lidt sige, gør. Og det er også det, jeg så på videoer. Passningsspillet for modstanderen i vores felt, det er fuldstændig åndssvagt, fordi uanset hvor meget jeg prøver at lukke dem ned, og prøver at lukke deres, deres angreb ned, de finder altid hinanden helt vildt, og i dag mega små rum, hvor det nærmest ikke burde kunne lade sig gøre. Jeg mener, den der bold der, vil jeg aldrig nogensinde kunne lægge ind perfekt, og det gør modstanderen der bare, så der vil gå 1-0, Immobile gør det, og damn, det gik stærkt. Med deres afleveringer af det spil her er fuldstændig åndssvagt. Hvordan er FIFA 22 legendarisk sværere end FIFA 21 ultimativ? Det giver jo ingen mening. Det er helt åndssvagt, hvor gode modstanderne er i det spil her. Nu kan det være, der kommer noget her. Hakim Ziyech lægger en bold til Ricardo.
ind til Dhaka, tilbage til CS og tilbage til Dhaka. Derud, bum, masser af plads herud til Tillemans, lang hjørne, og med dem her, vi gør det. Vores første chance bliver til et mål heldigvis, og ja, der var så mange gange, jeg ville blive lukket ned der. Jeg skal være lidt sige, og selvom vi har gjort det til 1-1, og at det selvfølgelig er fedt, at vi nu har en chance igen. Ja, det, man er virkelig presset, når modstanderne kommer på bolden, for det er sindssygt svært at lukke den ned, for deres passningsspil, det er åndssvagt. Og jeg skal være lidt sige det næste lige før, jeg tror, at hvis du skal spille det samme niveau, hvis du spiller FIFA 21 ultimative, så er det næste lige før, at det, der passer til det her, det er måske verdensklasse. Altså legendarisk er bedre end en ultimative FIFA 21. Det er lidt voldsomt, men ja, jeg håber, at jeg kan spille min bedste FIFA-kamp nogensinde, og så stadig vinder City, fordi det bliver svært, det her. Oh my god. Kæmpe redning for Dean Henderson. Og please ikke give dem flere af de der muligheder der. De får nok en masse af dem, fordi det her det er simpelthen så svært at lukke deres forsvar eller deres angreb ned. Og der vi går, Kevin De Bruyne. Og please gå væk. Prøv at se, at de finder hinanden så nemt. De finder... What? Mate, det der kunne de aldrig nogensinde gøre i FIFA 21. Ej, caramba. Det der, det er simpelthen så godt samspil. Og jeg siger det bare godt. Det der, det er ikke legendarisk. Det der, det er ultimativ modsat type til. Hvad sker der? Nu løber du, som du aldrig har løbet før, Robertson. Please, skyd bare her. Nej, jeg tror, vi lægger den ind. Ja, tak, med dem her. There we go. 2-2. Vi bringer os selv tilbage igen. Skal være lidt sikre. Den måde, vi får scoret mod dem på, det er præcis den måde, jeg altid plejer at blive scoret imod i FIFA 21, hvor jeg var alt for offensiv, og det gav kontraangreb til muligt. Jeg prøver lidt det igen. Jeg scorer ved, at de er alt for offensiv, og det ender med, at jeg får et kontraangreb på dem. Hvorimod, det plejer at være det modsatte i sidste FIFA, men... Men Derek Goman dem her, de er så offensive, siger de. Og når vi så endelig får bolden fra dem, så er vi heldigvis hurtigt til at nå op i deres angreb, og så ender vi med, overmanden fuldstændig i deres banehalvdel, og det gør, at vi kan få kontraangreb. Men Derek Goman dem her, 2-2, please. Det er virkelig svært ikke at lukke mål ind i det spil her. Det er okay nemt at score, men det der med at lukke mål ind, det er svært. Først er jeg dømme dem her, og jeg skal være lidt sige, at jeg er okay tilfreds med den. Nej, jeg ved, boldbesiddelse, det er blevet meget mere, okay, police. Se der, det er der kommet. Jesus Christ. Forventet mål. Der er legit en forventet mål. Der er forventet 3,5 mål til City, og 1,5 til os. Vi har faktisk fået mere, end der var forventet. Hvordan går det op? Robertson her. Han har været offensiv i dag. Vi tager et træk der. Korte hjørne. Ellersen får lige præcis taget den. Men altså, there we go. Det er faktisk vores første skud på mål, som ikke går ind. Hvilket som måske lidt viser, at der faktisk er det er nemmere at score mål i FIFA 22. Men altså, det der gør. Ellersen, god redning. Korte hjørne, den har han. Og det skulle han altså have. Så for jeg tænker, at prøve at hjørnespark her. Vi tager den kort. Ligger til Fernandes. Ndidi. Finesseren udefra med dem her. Og... der bliver blokeret. Nyt hjørnespark. Og denne gang så tænker jeg, ved du, vi prøver at se, om vi kan ramme Soyuncu. Han ville selvfølgelig bare løbe ud, det er hjort, men kan vi få hovedstød? Ja tak, mine damer og herrer, vi scorer på vores første hjørnespark i FIFA 22. Er det sådan, at FIFA rent faktisk har gjort det muligt at score på hjørnespark? Jeg ved det ikke, men det der er godt, det er et sjældent syn, havde det været FIFA 20 eller 21. Vi scorer på vores første hjørnespark i FIFA 22, og vi fører faktisk den kamp. Jeg skal bare lige sige, efter at være kommet bagud 2 gange, så troede jeg, at det ville være muligt at vinde. Men altså, there we go. Patson Daka får simpelthen hættet til den der. Det ligner, det er Kessie, han vinder hovedstødsduellen over. Og Ederson, kunne han have taget den der? Ja, han kunne nok godt. Jeg ved ikke. Ja, okay. Han havde måske ikke... den havde jeg nok ikke taget. Jeg tror, der er mange mål, der kunne nå den der. Men altså, there we go med dem her. 3-2. Det eneste, jeg skal nu, det er bare holde den væk fra at score. Men altså, det er meget nemmere sagt end gjort i det spil her. Så... Han når ikke at vende. Op. Hætten. Hvis der havde været meget mere kraft for den der for Patrick Dacker, så kunne han hætte den over målmanden, fordi Ederson var faktisk kommet ret langt ud. Men desværre. Men altså, jeg skal være lidt sikker. Jeg begynder langsomt at lære at læse modstanderne og erobre bolden. Fordi jeg i starten af kampen, der var det den eneste måde, jeg fik bolden på. Det var, hvis de skød forbi målet eller lagde en faglevering. Men here we go. Der er måske en chance, den bliver taget af Kunde. God damn. Hvor er det scary det her. Jeg siger det bare godt, det er virkelig, virkelig skræmmende at spille FIFA efterhånden, på grund af, at de laver sindssyge afleveringer. City her i angreb. Please luk ned. Kom så, Søjense. Det er godt. Bruno Fernandes, din lækre mand. Jeg siger det bare godt. Mine spillere, de er faktisk... det har været virkelig god kamp for os, det her. I hvert fald anden halvleg. Måske vi kan lave noget her. Tillemans, der er ikke rigtig nogen, der lukker ham ned. Kevin De Bruyne løber med ham. Men jeg tænker, vi prøver at trække ind i banen her. Kevin De Bruyne kommer ikke med. Hvad gør vi her? Bum. Pis. Fuck, nu har de, masser af plads til at lave det kontra. Luk den ned. Gomez, du løber bare med. Og Immobile, han ser ud til... Okay, vi har fået lidt tilbage i forsvaret, ikke, som hjælper.
Men her går Ferran Torres. Ah, please, de skal ikke have... Nej, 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 nej. Luk ham, luk ham. Oh, thank the lord. Okay, jeg siger det bare godt. Det er faktisk ikke, fordi det er så svært at holde bolden sådan her. Kan man gøre det i... altså, hvis vi scorede til 1-0 efter 2 minutter, så bare holde den væk i 88 minutter sådan her. Men der vi går med dem her. Jeg tænker, at det vi gør nu, det er, at vi fyrer bolden op af. Og der vi går. Den lander perfekt. Der er ikke nogen, der kan nå at tage den. Og der vi går med dem her. Vi vinder Champions League-finalen i vores første reparerkamp nogensinde. Der er fløjter, jeg skulle lige sige, hvis de fik et angreb der. Men der vi går med dem her. Champions League-finalen er klaret. Er der nye cutscenes i, hvad hedder det, når vi løfter trofæet? Det ved jeg ikke, for jeg har ikke prøvet at løfte trofæet endnu. Det ligner meget, det bliver det samme cutscene som for sidste år. Fedt EA. Fedt, at de ikke har opdateret det. Men jeg har 5 dage, vi vinder 3-2, og det er det vigtigste. Nøj, en kamp. Efter de kom foråret 2 gange, så troede jeg, at det ville være muligt det her. Men vi har gjort det. Vi har vundet Champions League-finalen i vores tredje sæson. Og ja, jeg troede ikke, det ville være muligt, men det er faktisk muligt. Jeg skal være lidt sikker, jeg er faktisk en lille bitte smule ærgerlig over cutscenes, at de ikke er blevet ændret for sidste år. Jeg ved ikke, om det er anderledes på PlayStation 5 eller Next Gen controllers generelt set, fordi jeg ved, at de største ændringer fra sidste års FIFA til det her, det er 100p kort på PlayStation og Xbox X. Fordi PC, vi har ikke fået så mange opdateringer, som man måske havde regnet med. Men altså, ja, yeah. Jeg ved ikke, om cutscenes de er ændret, men det er i hvert fald præcis den samme celebration, som vi havde sidste år. Men i hvert fald... Vi vandt Champions League, og det er det vigtigste. Så det har vi altså med dem her. Vores første reparerer karrieremode i FIFA 22 er done, og det bliver simpelthen Leicester. Jeg havde tænkt mig at gøre det med et andet hold, som måske Viborg eller Silkeborg, på grund af de var nye. Og det tror jeg, det vil være mange af jer, der godt kan lide. Men altså igen, det var lidt risky at, hvad hedder det, at tage dem, siden at jeg kun har 10 timer til at optage det video her. Jeg skal også være en lille bitte smule hurtig til at afslutte, fordi jeg har kun en time eller to eller sådan noget til at optage det sidste episode af, eller det næste episode af min Creator Club serie, inden den her early access den er slut. Jeg skal være lidt hurtig med den afslutning her. Men jamen, damer, vi har simpelthen klaret det. Det var så tæt på, at vi fik en travel, hvis vi bare havde vundet FA Cup'en, men det er i orden. Vi har stadig vundet Champions League, og ja, efter vi kom bagud til 2-1, så tror jeg, det var muligt. Men vi fik holdt det sammen, og vi holdt det nede fra ikke at score nogen mål, så ja. Så jamen dem her, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gad med her video. Hvis I godt kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide like, og er I ny og ikke subscribe, hvis I tror pris, hvis I gør det. Og så ses vi også bare i næste video. Husk, vi er tæt på at ramme 3 subs, eller ikke tæt på, men vi nærmer os, så det kan være lækkert, hvis vi gør det indenåret om, så please subscribe, det vil jeg pris på. Og ja, så ses vi til næste video. Mit navn er Blød Skryde. Peace.